Jamen, hvad har det betydet af forandringer? Det har betydet det, at min far, som er blevet ramt, han bliver hurtigere fysisk træt. Til for eksempel, hvis vi er til familiearrangementer, eller bare hvis han har været på arbejde. Så i starten, der var han sådan meget stædig om, at han kunne sagtens klare det. Altså, der var ikke nogen skader eller noget at komme efter. Men så fik vi sådan overtalt ham til, at han skulle prøve at ligge en halv time sådan middagslur der, og se om man ikke lige kunne få sparet lidt ekstra kræfter sammen, og det har faktisk hjulpet på det. Han bliver ikke lige så hurtigt irritabel i hvert fald, og hvad man siger, lidt mere medgørlig op ad dagen, efter han lige har fået den der lille morfar. Så. Jamen altså, det har jo betydet, at vores familie er vendet på en tallerken. Altså, vi skal til, lige pludselig til at tage hensyn til nogle ting, som vi aldrig har taget hensyn til før. Til hvad kan han holde til, og hvad kan vi holde til som familie? Og det har betydet, at vi måtte lægge nogle ting om, og mine forældre skulle til at finde ud af, om de skulle være sammen eller ikke skulle, om min mor kunne leve med den mand, min far er i dag. Så jeg tror, for alles vedkommende, der har det ændret vores hverdag fuldstændig radikalt. Altså, min far for eksempel, han bliver utrolig hurtigt meget, meget tøse fornærmet. Og nogle gange, så har han ikke rigtig indset, at han ikke er den, han var før. Altså, hvis vi sidder og spiller et eller andet quizspil eller sådan et eller andet, så sidder han sådan og holder øje med, hvad vi andre vil svare. Og så bagefter, så tænker han, jamen, det vidste jeg egentlig godt. På trods af, at vi er udmærket klar over, at det havde han ingen endelse om. Fordi den del af hans hjerne, den er forsvundet. Hans hukommelse er stort set væk. Altså jeg vil sige, det har også skulle tvinge en til at finde ud af, hvilke forhold man skal have til vores far, som nu er ramt nu. Fordi det er ikke et forhold, som det var før. Men til gengæld vil jeg også sige, at det har fået i hvert fald for mig fået nogle andre glæder ud af det, at jeg har lært, at jamen, jeg kan bruge min far på samme måde ved at snakke med, men i forhold til, hvad vi kan lave, der har vi ligesom, vi har fundet vores egen ting, som egentlig kun er ham og mig, der gør, når vi går ture, kører ture, eller når jeg har haft ham med til hesten, så har jeg reddet en tur, og så har han fiset med på crosseren, ikke? Og det har egentlig været super fedt, at man har ikke rigtig tænkt på ham som værende handicappet eller blodpropsramt på det tidspunkt, fordi at man har fundet ud af at bruge hinanden på en ny måde. Og det tror jeg egentlig, der er rigtig mange, der skal vende sig til at få brugt deres forældre på en anden måde, end de har gjort før, fordi det er en omvæltning, og det er en anderledes person, der lige pludselig er ens mor eller far.